Guten, hej Leute, velkommen tilbage til kanalen. Det er Tobias her, jeg er i gang med noget mere. Ja, yeah, Totally Accurate Battle Simulator. Nu er der kommet en ny kampagne her, der hedder Wild West. Det vil sige, den er ikke så ny igen, der er lige trods alt lige et par måneder gammel, tror jeg også nok. Men lad os lige komme i gang og se, hvad der egentlig er for noget. Godt så, jamen vi er her i det vilde vesten. Jeg prøver at se her. Okay, vi har en masse, hvad er det? Det må være guldgraver dem der, de har hakker. Hvor har vi her? Det er sådan nogle dynamitfolk, det tror jeg. Og selvfølgelig for at kunne låse op for dem, så skal vi selvfølgelig måske gennem det meste af kampagnen her. Altså. Men vi skal prøve at se, hvad har vi? Vi har faktisk ikke så meget at gøre godt af. Okay. Hvad skal vi så? Vi skal sætte nogle... Hvad har vi? Tavle pirater. Tager vi nogle af dem her? Har vi nogle medievals her? De kan komme bagefter. Hvor mange kan vi have dem? Vi kan have nogle fire mere. Og da, vi prøver at se. Ja ja. Åh jo. Hvad de siger? Skyd. Du fik ham. Der er stadigvæk en guldgraver tilbage. Der er to. Og der er en. Sådan. Halløjsa, hva? Det gik rigtig rigtig godt, det her, var. Præcis. Åh, sådan. Nå, lad os se. Hvad skal vi så? Hvem skal vi... Hvad har vi her? Free game. Vi skal se, hvad det er for nogle. Det er jo simpelthen vildt, okay. Vi skal fælde dem her. De er jo faktisk gode at have. Nej? De er jo gode at have. Dem har vi nogle stykker af. Sådan. Og så tager vi nogle medievals her, nogle squares her. Sådan, så kan jeg ikke have flere. Så starter vi, så ser vi. Holy moly, hvad skete der, mand? Hvad er det for nogen, dem der? Det er kaktusmænd! Kom nu! Kom så! Skyd! Hvad laver du med det der? Ja, okay. Og grunden som bazooka her. Så må vi se, hvad har vi her? Au. Kom nu. Jeg kan ikke synge. Kan du skyde? Altså, du skal ramme ham jo. det går ikke så godt herovre, tror jeg. Han bliver pænt udryddet. Du skal jo ramme ham. Ja. Nå, okay. Vi skal have fundet et eller andet, som kan gøre, at de der kaktusfolk, de kommer væk. Lad os se, hvad har vi her? Har vi dem der? Ja, dem tager vi. Ja, okay. Ja. Det går knap så godt, den her gang. Og den. Okay, han er død. Hvad så i år? Skyd. Okay, har han to hakker? Han havde to hakker. En mand tilbage. En mand kunne klare det. Okay. Det er ikke dem her, vi skal bruge. Vi skal have... Berserker. Jamen, vi er blandet med pirater og vikinger. Og vikinger bliver udryddet. Vi skal jo ramme ham for hun er der. One eternity later. Jeg kan ikke ramme.
Jo, det kunne jeg godt. Hehehe. Sådan er. Og fik han også. Så ryger alle de der kaktuspikker bare af pommeren til. Hold da magne, mand. Det er det vildt. Lad os se, hvad skal vi så se? Jeg synes, det bliver vildere og vildere, det her. Åh, jeg skal kaste dine penge, hva'? Ja, den. Åh, den. Så kunne han lære det. Jeg kaster som en pengeskabe. Det er jo sindssygt, det der. Åh, ja. Åh, det er ikke godt, da han har brug for en kiropraktor, hvad for bagefter. Nå, lad os se, hvad skal vi så? Der kommer også kavaleri nu. Åh, hvad der kom nu kavaleriet? Det er sådan der. Og så skal vi også... Nej, så er ikke spurgt, men jeg kan... Jep, så gør den her. Ja, okay. Godt, den er godt for mig. Jamen, det er godt for mig. Er det noget, der er billig? Nej. Det må være en tanken. Der er maler. Nej. Prøv at se. Uh-oh. Den her. Fik ham. Jeg føler mig helt alene nu her. Hallo. Lad mig nu være. Sådan der. Ja. Kom så guldgraver. Kom så, din gamle guldgraver. Væk der. Vi tager næste igen. Okay. Og nu er der forhåbentlig ikke nogen herovre. Nej, det er der ikke. Okay, fint. Vi fortsætter. Altså, kanonen er jo fantastisk at bruge her, ja. I det hele taget. Og så skal vi også lige have et par flinter. Og den der. Og en enkelt. Se vores pilot. Okay. Oh, mamma. Fik en der. Fik en mere. Nope. 2000 years later. Sådan. Ja, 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 ja. Det handler bare om at komme en god strategi der. Så kan de der cowboyer ikke gøre noget som helst. Ah, jeg tror, du er Clint Eastwood eller sådan noget. Uh-oh. Åh, ja, okay. Rapid fire, han kører der, mand. Det var stadig nu. A little foo. Oh. Oh. Ses. Ej, det gik ikke. Jeg tror, jeg skal være noget hurtigere her. Hvis jeg trykker start. Og så. Sådan. Jeg kan vide, hvor meget liv han har. Der. Hallo. Nej. Jeg
tror, jeg skal stille mig foran den her sten her. Det er så dumt. Hvor er jeg bag stenen her? Got me, partner. Nej! Det skal jeg kunne lade sig gøre. Several days later. Yes, vi fik ham. Vi fik ham. Det er da bare berserker, der skal klare det hele, mand. Jeg havde glemt dem, mand. Og så tager vi en berserker der. Yes! Yes! Yes, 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 vi klarer den. Vi klarer den. Vel, kører jeg berserkerne, så kører det. Okay. Vi har den her også. Mhm. Three Rangers. Hvad har jeg? Jeg bliver nødt til at bruge på nogle kanoner. Hvordan? Range er nede. Hvordan? Ah, der skal bare nogle kanoner til. Mamma. I skal bare have kanoner. Hvad kan du have? Jeg kan rykke. Nå, det koster 1000 simpelthen. Og så er den 2. Ja, ja. Sådan. Endelig. Kanon. Det er meget godt at have generelt i det hele taget. Og så, hvad skal vi have mere her? Vi skal have et bombedreng her om foran måske. Og nogle flinter ved siden af dem. Og en selvmordskandidat. Jeg var ikke meningen, at jeg skulle skyde ham der, mand. Hvad er den der? Hvad vil ellers? Jeg tror, vi klarer den. Så er det så ret vildt ud der. Okay, hvad er der? Ja, det var fedt. Kanoner. Masser af dem. Hvordan? En et win. Det giver meget højt. Small tribe. For søren da. Okay, jamen, vi har jo faktisk fået unlocket dem her. Okay, fair nok. Så hvis vi nu bare sætter et par stykker af dem her rundt omkring her. Det kan vi så ikke. Herru. Lad os se, hvad der sker. Au. Skyd nu igen, drenge. Den der. Ja, der var den jo. Sådan der. Okay. Animal Uprising. No. Jeg ved ikke, hvad det er.
en mand der. Okay, hvad har vi så? Hvad har vi ikke noget? Godt så, vi starter. Chibouho. Gør jeg ikke skade på ham? Nej, det gør du ikke. Jeg var fandme dumme og snot der. Sådan der. Sådan fik vi fat i ham. Og som sagt, jeg håber I nød som sagt lidt af den her omgang. Jeg troede, at jeg købte Battle Simulator. Det var en lidt lang omgang her. Men jeg skulle som sagt igennem alle de her sjove forskellige ting her. Men som sagt, jeg håber I lyder serien, så det vil sige, at I vil give en stor fed like. Kan vi komme op på 5 likes, så er jeg rigtig glad. Og husk at trykke på abonner-knappen, så er I med til at støtte kanalen, som sagt. Der er også mulighed for, at man kan købe merchandise. Det kan man se nede i linket nede i beskrivelsen. Der har jeg et link til, at man kan købe noget merchandise og t-shirts med mit logo på, selvfølgelig. Det er en let første lineup jeg egentlig har lige i øjeblikket. Og det man skal være opmærksom på, det er som sagt, det kommer helt over fra, måske fra USA eller lignende. Så det tager måske lidt lang tid at komme hertil. Men når jeg har gjort det, jamen så må jeg også gerne trykke på den her klokke. Og klokken den gør, at I får at vide lige snart der er nye videoer her på kanalen. Og med det, jamen der kan jeg kun sige, jamen vi ses derude. Vi ses i fremtiden, og vi ses i næste video. Det bliver rigtig fedt.